Jeg vil lige sige på forhånd, at nu er det 3 år siden, jeg var op, så det er ikke sikkert, at jeg kan det særlig godt. Men bare lige til at give et overblik over, hvad jeg kom ind på, og hvordan jeg præsenterede det, og ja, hvad jeg kunne blive spurgt om. Først vil jeg lige sige, at det er vigtigt, at du skal huske at have din synopse med. Du skal have studierapporten, egne bilag, talepapir til dig selv, og så synes jeg, det var en god idé også at have en disposition med til lærerne. Bare for at vise, at du har overskud og har et overblik. Derudover er det vigtigt, at du taler om processen, du har været igennem, og metoder. Nævn metoder hele tiden. Så kan det ikke gå helt galt. Godt. Men jeg startede med at komme ind og sige, at da vi skulle i gang med de her AT-forløb, der fik vi hovedemnet mad og mennesker. Og i vores gruppe valgte vi at fokusere på madkultur. Og fagene, vi brugte til det, var dansk og samfundsfag A. Og vi lavede en problemformulering, der lød, at hvordan kommer forholdet mellem mad og mennesker til udtryk gennem reklamer og forbrugeradfærd. Og for at komme frem til en konklusion, var vi igennem en proces, hvor vi var ude og lave en undersøgelse, hvor vi stillede spørgsmål ud fra Pierre Bourdieus Minerva-model, som jeg vil komme ind på senere. Stillede en masse spørgsmål til befolkningsgruppe, og på den måde lavede vi en undersøgelse, og vi lavede reklameanalyser af bestemte reklamer, for at komme frem til en problemformulering, eller for at komme frem til en konklusion. Og vores konklusion var, bla bla bla, kan jeg ikke huske hovedet, men den fortæller jeg så nu. Og når jeg så ligesom har gjort det, og lige præsenteret problemformuleringen og konklusionen, så vil jeg gå igennem processen, hvordan vi kom fra det ene punkt til det andet punkt. Og inden for dansk, som er et humaniorafag, der valgte vi at lave en reklameanalyse, både i form af billede- og filmanalyse, i det vi valgte reklamer i ugebladet og også reklamer i fjernsynet. Og den reklame, jeg har valgt at lægge fokus på, det er en Bilka-reklame, som jeg lige synes, vi skal se. Så den ser vi lige. Den var 45 sekunder eller sådan noget. Så lad os lege, at det er overstået. Og hvorfor vi valgte, her der lagde vi vægt på farver og lyd. Og det gjorde vi, fordi at både farver og lyd er vigtigt for budskabet, og det er med til at skabe en stemning. Og det kan skabe associationer til, for eksempel hvis man ser farven gul, tænker man discount. Hvis man ser farven rød, tænker man Danmark. Hvis man hører en bestemt lyd, så tænker man måske bestemt supermarked, en jingle, de har kørende. Så derfor lægger vi vægt på disse to. Og hvis man ser i videoen, så er der valgt farverne grøn og rød på nissehuer, gavepapir, julepynt osv. Selvfølgelig bærer præg af, at det er en julereklame fra december måned, men samtidig skal man også tænke over, at farverne rød og grøn, der tænker man nationalitet, man tænker danskhed, man tænker julestemning, ergo man kommer også til at associere til højtider, traditioner, så det kunne sige, at den henvender sig til nationalitet og dansk. Og det samme med lyd, der er brugt en voiceover med danske, som nævner danske traditioner, børnelatter, idyllisk baggrundsmusik og positive adjektiver. Og hvis man så, det kommer jeg ind på senere. Udover det, så har vi brugt kommunikationsmodellen, som er en model, der har afsender og budskabet og modtageren, hvor vi har valgt at lægge fokus på forbindelsen mellem afsender og modtager i forhold til den her Minerva-model. Og der er fokus på, hvordan reklamerne vælger at ramme deres segmenter. Udover det har vi brugt den her hermeneutiske spiral, som er den, hvor man starter med at have en forforståelse, så får man en fortolkning, forforståelse, fortolkning. Altså den har vi brugt, da vi skulle lave de her reklameanalyser. Vi kender allerede til Bilka, vi kender til reklamer, vi kender til, hvordan supermarkedet prøver at appellere til forskellige segmenter. Så der har vi en forforståelse, så ser vi reklamen, analyserer på den, skaber en fortolkning af det, så ser vi den igen med den nye fortolkning, vi har fået af at se den, ud sammen med den viden, vi havde inden vi så den. Så derfor har vi en ny forforståelse, som vi så kan bruge, når vi ser den næste gang. Og på den måde blev vi ved, indtil vi havde en god analyse af den. Så i samfundsfag, som er et samfundsvidenskabeligt fag, har vi lavet en kvantitativ undersøgelse.
Det har vi gjort, at vi har samlet en masse empiri, for derefter at kunne opstille en hypotese på baggrund af den empiri. For det var de katten, der larmede lidt, sådan der kom noget. Altså vi har samlet noget empiri i form af Minerva-modellen for at kunne opstille en hypotese, om der var sammenhæng mellem forbrugeradfærd og folks socioøkonomiske position og politiske standpunkt. Socioøkonomisk er uddannelse og indtægt. Og det gjorde vi ved at stille nogle spørgsmål ud fra Minerva-modellen, som vi så kunne, ved at have spurgt dem og fået nogle resultater, kunne sætte disse personer ind i Minerva-modellen og de forskellige segmenter. Og man kan sige, at den måde, vi er gået til værks, det er hypotetisk deduktivt, i det, at vi har opstillet en hypotese på baggrund af noget teori, som vi så har testet. Vi valgte en kvantitativ undersøgelse, fordi vi godt kunne tænke os noget, der var generaliserbart, en generel statistisk undersøgelse, hvor man får nogle resultater ud af svarene, så vi kan sætte de her resultater ind i modellen. Og det overordnede mål var at finde nogle fællestræk, og så også gøre den så repræsentativ som muligt. Og hvis man så lige går tilbage til den reklamefilm, jeg havde med Bilka, så kan man se, at den henvender sig til danskhed, nationalitet, danske traditioner. Og hvis man så kigger i vores undersøgelse, og kigger her på Minerva-modellen, der vil jeg så vælge at tage mit bilag frem og vise til lærer sensor, forklare lidt om den. Hvis man så kigger på den, så kan man se, at vores undersøgelse, folk svarede på forskellige spørgsmål, der blev de sat ind i de her segmenter, og dem, som blev sat ned i det rosa segment, som faktisk er dem, som oftest stemmer DF og går meget ind for danske traditioner og går ind for det traditionelle, elsker hjemlig hygge, det var også dem, der svarede, at de rent faktisk handlede i Bilka. Så man kan jo se her, at vores undersøgelse har fået de resultater, vi gerne vil have, i det, at Bilka henvender sig til det segment, de ønsker at ramme, og det er også det segment, der faktisk handler der. Ligeledes gjorde vi med andre reklamer. Jeg har for eksempel en Superbrusen-reklame. Det skal jeg lige op med den, vise, at det var en, der havde papirform. Snakke lidt om den, og siger, at det er tydeligt at se, at den henvender sig til det grønne segment, som er dem, der går ind for økologi, og dem, der går ind for god kvalitet. Hvis man kigger på Bilkas papirform, jeg har reklame, så er det økomærket, der er i fokus. Det er små tekster om kødets kvalitet, om hvor vinen er fra, hvilke gode retter man kan lave. Så de henvender sig til dem, som går op i kvalitet og i økologi. Ergo, man kan se, at vores undersøgelse har fået en god konklusion. Hvis man så kigger på de to fag, jeg har valgt, som er dansk og samfundsfag, vil sige, at de supplerer hinanden rigtig godt, og jeg vil ikke kunne nøjes med at have et fag til at svare på min problemformulering. I det at dansk, der går vi ind og laver en reklameanalyse af forskellige reklamer, firmaerne har lavet, så vi ligesom kan se virksomhedernes påvirkning på segmenterne og på den danske befolkning. Og vi vil ikke kunne bruge reklameanalysen til noget, fordi vi vil ikke kunne sætte den i forbindelse med segmenterne, hvis ikke vi havde haft samfundsfag til at lave en undersøgelse, hvor vi kunne sætte de her folk ind i segmenterne og spørge, hvor det er, de rent faktisk handler. Så på den måde er de afhængige af hinanden, da vi har brug for at lave en undersøgelse, som kan sætte folk i båse, for så at kunne lave en reklameanalyse, som skal se, om de passer til de båse. Så fagene er afhængige af hinanden. Hvis man så ser på, hvad vi kunne have gjort anderledes, eller videre arbejde, så hvis vi havde haft ubegrænset tid og midler, så kunne vi klart have lavet en mere omfattende undersøgelse. I det vores undersøgelse var, at vi spurgte 60 mennesker, som er en lille stikprøve, skal man tage højde for. Så det er ikke en, man kan regne med, den er ikke særlig repræsentativ. Så man kunne få bedre resultater ved at spørge nogle flere. Man kunne også lave et spørgeskema, få det sendt rundt på, det overvejede vi også at gøre, for at sende rundt på nettet, så man kunne få måske flere tusind svar, og det ikke var nødvendigvis lige i København kl. 2 om eftermiddagen, hvor vi kommer og interviewede, men at det var for hele Danmark, forskellige tidspunkter, alle aldersgrupper, så kan man få et mere overordnet blik af hele Danmark. Udover det kunne man have lavet en kvalitativ undersøgelse i form af et ekspertinterview, som vi faktisk prøvede at gøre her op til eksamen ved at ringe til Bilkas hovedkontor og Superbrusen og Nettos hovedkontor, for at snakke med de mennesker, der sidder bag reklamerne, og dem, der markedsfører de her reklamer. For at kunne stille dem spørgsmål som, hvordan tilrette ligger i jeres reklamer, og tænker I segmenter, når I laver reklamerne,
ting som det, for at kunne få svar på, om de prøver at påvirke de bestemte segmenter. Fik lige krasset hul i min mygstik. Nå. Udover det kunne man have lavet et fokusgruppeinterview, som også er inden for samfundsfag, hvor man lægger fokus på en bestemt gruppe. Og her kunne man gøre det i vores Minerva-model, hvor vi satte folk ind i de 4 forskellige segmenter. Kunne man lægge vægt på det ene segment, og så stille dem uddybende spørgsmål, stille dem mange flere spørgsmål, og så se, om det rent faktisk er, at de ligger i den gruppe, og man rent faktisk kan sætte dem i bås, ud fra de 7 spørgsmål, vi har stillet. Og hvis man så stiller dem yderligere og mere omfattende spørgsmål, om de så stadigvæk vil være i den gruppe. Så på den måde kunne man lave et formål, der hed, om Minerva-modellen holder stik, og man kan sætte folk i bås. Hvis vi havde haft andre fag, har vi tænkt en del over. Og igen, som jeg også var inde på før, samfundsfag og dansk, så er de 2 bare rigtig gode til at belyse det her. Og de har 2 vidt forskellige slags metoder, så de kombinerer hinanden rigtig godt. Men vi snakkede om, at hvis man endelig skulle have et andet fag, så kunne det være et fag som naturgeografi eller naturvidenskab. Men så er det nødvendigt at lave en ny problemstilling, i hvert fald forskellige problemstillinger, som kunne være, at man kunne se en sammenhæng mellem folks geografiske placering i forhold til, hvordan de placerer sig i Minerva-modellen og hvor de handler henne. Så man kunne få et nyt perspektiv af det, men med de problemstillinger og den problemformulering, vi har, vil det være svært at vælge andre fag, fordi de supplerer hinanden så godt. Men her kunne man også have været ude og lave undersøgelser og spørge folk, om i Udkants Danmark handler I Brugsen, fordi I er nødsaget til det, fordi I bor herude. Så det er noget med jeres geografiske placering at gøre, og ikke fordi det er der, I helst vil handle. Så det kunne man godt. Men problemet er, at de naturvidenskabelige metoder kan godt ligge meget op af samfundsvidenskabelige metoder, så på den måde vil det være nok bare at have samfundsfag, fordi vi kunne bruge de videnskabelige inspirerede metoder, som er i samfundsfag allerede, vil vi kunne bruge ved at have samfundsfag. Man kan også bruge fag som biologi til at undersøge noget op i hjernen, når man ser de her reklamer, om det påvirker segmenterne, som virksomhederne ønsker at gøre. Og igen, man kunne lave psykoanalyser inden for humaniora, eller man kunne, som jeg jo har mediefag, kunne man vælge det, så man kunne lave en næranalyse af reklamerne. Men så skal jeg være lidt kritisk over for vores eget projekt her til sidst, så kan man sige, at man skal tage forbehold for, at det er en meget lille stikprøve, vi har lavet. Den er ikke særlig repræsentativ, så man kan ikke sige, at vores konklusion er 100% rigtig. Men det er overraskende, at man alligevel kan se ud fra vores lille undersøgelse, at der rent faktisk er en sammenhæng i det, vi prøver at undersøge. Og det holder stik, selvom den er meget lille. Men man skal også huske på, at den her model, Pierre Bourdieu har lavet, er jo ikke et billede af den virkelige verden. Man kan jo ikke bare sætte folk i bås, som de nye teoretikere, som Anthony Giddens og Thomas Sea også mener, at man lever et refleksivt samfund, hvor hvert menneske agerer refleksivt, og man flytter sig fra sted til sted, om de går ind for social mobilitet, hvor Pierre Bourdieu der lavede den her, der handlede det om social arv, og man gjorde, hvad ens forældre havde gjort, og man kunne ikke bare leve i social mobilitet og rykke sig rundt fra segment til segment. Men sådan er det ikke i dag. Vi lever refleksivt, og vi rykker os, og derfor har det også været svært at kunne sætte de her mennesker i de forskellige båse, i det de ikke passer 100% ind i et enkelt segment. Så man skal tage forbehold for en model, som ikke er et billede af den virkelige verden, og at vores undersøgelse ikke er super repræsentativ. Men udover det, har det været super spændende og en god opgave.